Hej med dig. Har du hørt rygter om grensten? Det er et ret lækkert fladedækkende sten, som er inspireret af træernes flotte nøgne grene. Hvis du godt kunne tænke dig at lære, hvordan man gør, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. I denne her video skal vi lære at brodere grensten. Grensten kan varieres på rigtig mange forskellige måder, som giver et meget anderledes udtryk afhængig af hvordan man broderer det. Man kan bruge det til en masse forskellige ting, men min favorit har været at bruge det som et fladedækkende sten, så det ligger og fylder i baggrunden som sådan en et stemningssten, kan man vel sige. Det kan broderes på alle typer stof og med alle typer materialer. Så det er simpelthen bare med at gå på opdagelse i stenget og så finde ud af, hvordan man kan bruge det og hvordan man allerbedst kan lide det selv. Lad os kigge på det. Hvis du godt kunne lide det grønne broderi med grensten i som cirkler i baggrunden, så vil du kunne købe det som broderikit i min webshop fra forårsjævndøgn 2022. I webshoppen kan du også finde broderigarn, materialer og redskaber. På det her broderi, der har jeg brugt grenstenene som små nøgne buske, der vokser her nede under den lange orm med perler på. Jeg har varieret de materialer, jeg har brugt, så der er perlegarn og amagergarn og en helt almindelig sytråd der. Så har jeg varieret retningen på dem, og så har jeg prøvet at lave sådan et her slags iskrystalmønster af dem, hvor jeg laver flere grene, men starter dem alle sammen inden fra midten af. Grenstenene kan bruges som baggrundsfyld, ligesom de er blevet på det her broderi, hvor de ligger i dobbelte rækker her i midten og ude i den store cirkel. Her ligger de i en enkelt række, som fylder lidt mere, og herude ligger de også i en enkelt række, hvor de snor sig i en lille cirkel. Du kan bruge grenstenet til applikation, ligesom jeg har gjort her, hvor jeg har taget midterstenget ude langs kanten på det, jeg gerne vil applikere. I denne her variation har jeg lagt stenene meget tætte i midten og givet dem lange arme, og så er de rigtig gode at bruge som en kant eller en bord, eller som en oplægning, som jeg har gjort her på denne her kjole. Ifølge en af mine favoritbroderi-nørdebøger, så kan man også bruge grenstenet til at lave bogstaver eller monogrammer. Men det har jeg aldrig rigtig prøvet selv, så jeg viser, hvordan man syr stingvariationen, men at lave dem som bogstaver, det må I selv forsøge jer med. Jeg kan bedst lide at arbejde grenstenene på ramme. Og hvis du har det stof i ramme, så sørg for, at der er en lille smule slip i stoffet, ligesom når vi broderer kædesten. Grenstenene arbejdes på 3 linjer. Nu har jeg tegnet dem op, for at I kan se, hvor jeg er henne. Til grensten, der bruger jeg bare en helt almindelig bussemandsknude. Medmindre jeg arbejder i uld selvfølgelig, så bruger jeg aldrig knuder. Vi stikker op i den ene side, det er lige meget hvad for en. Grenstenene de arbejdes oppe fra og ned og skiftevis fra højre og fra venstre. Nu starter jeg herover i venstre side, så stikker jeg over i højre side, og jeg går hen og så en lille smule ned. Og så stikker jeg op igen i midten, så jeg kommer i en skråvinkel. Og så lader tråden ligge nede under nålen og trække igennem. Så skifter jeg retning, så jeg stikker ned i venstre side, og igen op i midten. Ja. Og så igen hopper vi her i højre, og så ned samme længde derfra og dertil, som derfra og dertil. Så vi skal en lille my længere ned, og lad tråden ligge under. Og så hopper jeg igen over på højre side, venstre. Og min tråd ligger under nålen. Og så trækker jeg igennem.
Når vi er løbet tør for tråd, så skal der hæftes ende, og det gør man meget ligesom med kædestængene. Så nu er vi inde i vores lykke her, og så stikker vi bare ned lige udenfor, så lykken bliver låst. Og så hæfter du enden, og når du starter igen, så stikker du bare op inde i lykken igen, og fortsætter din grensting. Til dem her, der tror jeg vil bruge en syet knude. Det er Amagergarn, jeg broderer med. Hvis det var uld, så ville jeg simpelthen bare gå om langs bagsiden af stængene og lade min tråd løbe der. Hvis man er færdig med sin række, så kan man gøre det i stedet for at hæfte ende med det lille bitte sting, så kan man lave et lidt længere sting, så den ligesom får et ben at stå på. Hvis man gerne vil lave den tætte variation, som jeg havde lavet på oplægningen, så starter man i midten. Og så er det sting, man tager her, det er meget kort. Til gengæld så er armene, der går ud, de er meget lange. Så vi starter i midten, og så tog jeg først til højre, og så til venstre. Kommet lidt tæt på broderirammen her, kan jeg godt mærke. Og så til højre. Og ind på midten. Og fra venstre. Og ind på midten. Så har jeg prøvet at variere stinget en lille smule. Så I kan se, at jeg starter her meget bredt og langt. Og så laver jeg dem tættere og tættere og kortere. I den variation, der er brugt til bogstaverne, der arbejder vi sådan set stadig på 3 linjer, lige bortset fra, at når den stikker ned i midterlinjen, så stikker den ned skiftevis til højre for midterlinjen og til venstre for midterlinjen. Så får grenstingene et helt andet udtryk, end det vi lavede til at starte med. Så har jeg forsøgt mig med en variant her, og her kan I se, der begynder jeg at lægge stingene tættere og tættere, og hernede der begynder jeg at lægge dem smallere og smallere, og så igen lægger jeg dem længere fra hinanden, men stadig smalle. Så sådan kan de også laves. Man kan også gøre det, at man laver en vildbasse variation, hvor man tager 2 i den ene retning, og så laver man måske 3 i den anden retning i forskellige længder. Nu bliver det vildt. Og så skal vi måske kun lige have 1 i den retning. Og tager vi lige 2 i den anden retning. Og kan vi lige køre et par stykker herover. Meget forskellige længder. Lille bitte en, hvor vi lige flytter midtpunktet. Sådan der. Ja, og sådan kan man blive ved. Så får det sådan et helt andet liv, og bliver meget mere organisk at se på. Her har vi så de forskellige variationer, og som en lille sidenote, så vil jeg sige, at hvis man skal lave de her, hvor de skal være meget ens og meget jævne, så kræver det lige lidt øvelse og en masse koncentration at få de her forskellige punkter til at ramme rigtigt. Men som det er med alt andet broderi, jo flere sting man laver, og jo mere tid man bruger på det,
jo bedre bliver det. Det lægger sig ligesom i hånden, så håndens muskler husker det og kan gøre det endnu mere perfekt for hver sten, man tager. På bagsiden ser grenstenene sådan her ud, som små løse kastesten. De er faktisk også rigtig flotte, så hvis man har mulighed for at gemme sine trådender og endehæftninger inde i stoflaget, så får man også en rigtig flot bagside. Det var, hvad der var at sige om det mærkelige og magiske grensten, som vi lige har lært at brodere. Jeg håber, du får en masse gode timer fuld af eventyr med det lille sten. Og så håber jeg, at du vil følge mig på Facebook eller på Instagram. Du kan også abonnere på kanalen her ved at trykke på logoet nede i hjørnet. Indtil vi ses næste gang, så må du have rigtig god fornøjelse og rigtig god hygge med alt dit broderi-nørderi.